I denne her video vil vi se på journaldelen af Dental Suite, og vi laver det som en overordnet gennemgang af funktionerne først. Og så går vi i andre videoer mere i dybden med, hvad man gør, hvad man bruger de enkelte makroer til. Vi har nogle forskellige paneler. Vi har et tandstatuspanel her. Vi har journaldelen her, og vi har en behandlingsplan. Og det er muligt at skubbe den her afgrænsning op og ned, sådan så man kan se noget mere behandlingsplan eller noget mere af journalen, hvis det er det, man vil. Sådan. Vi har et panel herover med de forskellige makroer, som vi kan trykke på, og vi kan skifte mellem forskellige makropaneler her, sådan så vi for eksempel har et andet makropanel med nogle andre makroer lagt ind herover. Den, som vi bruger som standard, det er den til voksne, der har vi adgang til de fleste makroer. Endelig så har vi en journalanalyse del herover, hvor at der står, hvornår vi har taget de sidste bite wings, og hvornår der er den seneste posture-registrering, statusundersøgelse osv. osv. Så her kan man skaffe sig et hurtigt overblik over journalen. Heroppe har vi nogle knapper, vi kan se, om patienten skylder nogle penge. Vi kan se, hvad der allerede er lavet på patienten, om de er medlem af Danmark, hvilken behandler, der er logget ind. Og vi har mulighed for at tilgå nogle forskellige funktioner heroppe. Her så kan vi kalde FMK, patientens medicinkort. Her så får vi adgang til Romexis, som er vores røntgenprogram, og der hvor bilag, som er optaget med f.eks. det intraorale kamera, bliver lagt ind. Og så har vi også mediecentret her, hvor alle dokumenter ligger. Her har vi alle de dokumenter, som er lagt ind, og det er både breve, som er sendt til patienten, og røntgenbilleder, kliniske fotos og den slags ting, der er scannet ind i journalen. Når vi skal væk fra mediecentret, og vi gerne vil tilbage til journalen, så trykker vi her. Hernede har vi også et antal faneblade. Vi kan trykke på mediecentret, så kommer vi direkte ind i mediecentret eller tilbage til journalen. Man kan sætte nogle flere funktioner ind her. Nu har jeg kun åbenbart 5 i brug. Vi kan skifte til PA-skemaet. Og vi kan også registrere tandstatus til patienten. Så hvis vi skal ændre patientens tandstatus, hvis vi skal lave en registrering på en ny patient, så foregår det herinde, og så markerer man den ydelse, som man nu har brug for. Hvis det nu for eksempel er X, så kan vi markere den her tand bagefter, og så kan vi trykke udfør, og så forsvinder tanden. Og hvis det er forkert, det vi laver, så har vi mulighed for at slette det også. Hvis vi markerer tanden igen her, der kan vi se, hvilken dato det er lavet. Vi gør lige sådan her, og så trykker vi delete. Bum, så er tanden tilbage igen. Det er rimelig straightforward, hvordan det fungerer med tandstatus. Vi går tilbage til journalen igen. Der er nogle grønne prikker her i journalteksten, og det betyder, at der er en ydelse på, som bliver overført til regningssiden. Så hvis vi trykker slut hernede, så slutter vi patientens behandlingsforløb af, og nu vil den så overføre tingene til regningssiden. Det er altid en god idé. Det er en dårlig idé at vælge at oprette og udskrive en regning, fordi det er altid ret lige at kigge på regningen, inden vi skriver den ud. Men lad os se her. Nu kan vi se, at de her ting, som der var grønne prikker ved, de er kommet med over på regningen. Nu kan vi enten oprette regningen, eller vi kan oprette og udskrive regningen.
Når regningen er oprettet, så har vi også mulighed for at udskrive den. Vi har mulighed for at sende den til patienten på en e-mail. Det må man jo i realiteten ikke. Nogle patienter ønsker det alligevel. Vi har mulighed for at sende den til patienten på e-boks. Og folk kan foretage en indbetaling på regningen her. Det her er jo en testpatient, så vi skal lige have annulleret regningen igen. Og det kan vi gøre herinde. Annullere. Ja. Nu bliver de grønne prikker genetableret. Ja, vi vil gerne annullere. Hvis vi går tilbage på journalen, så kan vi markere en linje med en grøn prik. Og hvis vi trykker Ctrl R, så forsvinder den grønne prik. Og hvis vi trykker igen, så kommer den igen. Så hvis der er nogle ydelser, som vi laver til patienten, som vi ikke mener skal overføres til regningssiden, men som vi måske ikke kan huske næste gang eller et eller andet, så kan vi lige tage den grønne prik væk. Og hvis vi af en eller anden grund mister den grønne prik, men at det skal overføres til regningssiden, så kan vi igen sætte dem på med kontrol her. I behandlingsplanen her, der er der mulighed for at oprette flere behandlingsplaner. Så hvis vi trykker på plusset her, så bliver det muligt at lave en ny behandlingsplan. Og der kan vi så skrive alternativ 1 for eksempel. Sådan. Nu har vi både den oprindelige plan, og vi har alternativ 1. Så vi kan altså lave flere behandlingsplaner, og det kan være rigtig smart, hvis vi vil sende flere forskellige forslag til patienten, så kan vi arbejde med flere planer hernede. Heroppe i tandstatusdiagrammet, der er der nogle forskellige knapper herude. Der er for eksempel adgang til PA-skemaet. Det ser sådan her ud. Kommer vi ind i PA-skemaet. Og hvis vi trykker på visning nu, så kan vi se, at så kommer denne her dialogboks frem. Og nu kan vi vælge enten vis alt til registrering, eller vis kun posture. Det kan måske være meget smart, hvis man skal skaffe sig et hurtigt overblik over, hvor de dybe posture er, når man skal rense tænderne. Så kan man se hele tandsættet med posture. Men hvis det er en registrering, det vi skal lave, så skal vi flytte, prikken her til vis alt. Sådan. Og vi kan vælge, hvad vi vil se her. Sådan. Hvis vi skal tilbage igen til tandstatusdiagrammet, så trykker vi her på status. Man kan se, hvordan knappen skifter funktion, alt efter om vi skal den ene vej eller vi skal den anden vej. Hvis vi har brug for at se alle data på en bestemt tand, så kan vi venstreklikke på den med musen, og så kan vi højreklikke. Når vi højreklikker, så får vi adgang til en menu her med forskellige ting, som vi kunne sætte ind. Her, hvis vi trykker på vis kun -6, så får vi alle journalnotater, som handler om -6 frem, og kun -6. Nu kan vi ikke sætte nye journalkoder ind, før vi får fjernet filteret, så jeg trykker her på fjern filteret, så er vi tilbage i journalteksten igen. Herover i vores sædvanlige makropanel, der er der adgang til de fleste makroer. Der er et antal undersøgelsesmakroer, et antal undersøgelsesknapper, hvor hvis man klikker på for eksempel statusundersøgelsen her, så kommer der det her panel frem, som giver en menu med nogle makroer, som alle sammen relaterer sig til en statusundersøgelse. Det er relativt ens for de forskellige undersøgelser, men det er organiseret på den måde, at nogle ydelser går ikke sammen med andre ydelser. For eksempel den fokuserede undersøgelse, der kan man ikke lave en IFB sammen med en fokuseret undersøgelse, og derfor så er IFB'en ikke at finde her på den her liste. Jeg har også organiseret det sådan, så at den hedder Bitewing fokuseret undersøgelse,
Sådan så hvis man skal tage en bite wing i forbindelse med en fokuseret undersøgelse, så vil det altid være den rigtige kode, vi vælger, og ikke for eksempel bite wing statusundersøgelse, fordi så laver den en fejl, når fejlmeddelelse, når man forsøger at oprette regningen. Så alle de her ydelser er ting, som man kunne komme til at bruge i forbindelse med en undersøgelse, og hvis man sætter et hakketegn i en af de her valgmuligheder, så kommer der forskellige makroer frem, som man kan udfylde. Vi har en for statusundersøgelse, fokuseret undersøgelse, undersøgelse uden tilskud, diagnostisk grundydelse og udvidet diagnostisk grundydelse. Så har vi nogle andre makroer. Alle undersøgelsesydelserne er jo, mere eller mindre overordnede ydelser. I panelet her er der også nogle ydelser, som er tandspecifikke. Det er sådan noget som for eksempel røntgen. Nu har vi markeret tanden plus 6 herover i diagrammet, og derfor så tænker den, at det her nok handler om plus 6, når vi tager et røntgenbillede. Hvis vi gerne vil ændre det til en anden tand, f.eks. plus 5, så kan vi bare skrive det her, så vedrører røntgenbilledet nu plus 5. Mens at sådan en ydelse som f.eks. statusundersøgelsen, det er en overordnet ydelse, som ikke er knyttet an til nogle tænder. Vi har brug for både tandspecifikke ydelser og overordnede ydelser, når vi skal skrive journalen. Nogle ting er jo ting, som er generelle på patientniveau, kan man sige, på et overordnet patientniveau, om patienten bruger fluortandpasta eller ej, påvirker alle tænder. Men nogle ting er også specifikke til en tand, hvis der f.eks. er knækket et hjørne af minus 4, så har det kun relevans for minus 4. Så journalmakroerne er et mix af nogle, som er overordnet for hele patienten, og nogle, som er tandspecifikke. Og det giver meget god mening, hvad der er hvad. Det tænker jeg ikke er noget problem. Og CIFB er også en overordnet makro, mens at CAIS selvfølgelig er en tandspecifik makro. Så er der nogle andre ydelser, nogle behandlingsydelser her, og jeg har organiseret dem sådan så, at for eksempel de makroer, som man har brug for, hvis der kommer en patient med tandpine, de ligger her under tandpine. Og der vil man typisk have brug for et røntgenbillede, og måske en endodontisk undersøgelse her. Måske, hvis den endodontiske undersøgelse ikke viser noget, så kan det også være, at det er en god idé at trykke på nogle muskler og nogle ting. Og så et sted, hvor vi også har mulighed for at, det er, hvis patienten kommer og peger på en enkelt tand, kan man sige plus 6, jeg har ondt i den her tand, så kan man skrive, hvordan det gør ondt, og hvad man finder, når man undersøger tanden. Og så er der også mulighed for at vælge en diagnose og en, pulpadiagnose. Hvis man fortsætter den makro, så vil man finde, at man kan skrive noget om patientens ønsker og forventninger, og hvilken information vi har givet, hvilken anbefalet behandling vi har givet, og om patienten giver samtykke, og hvilken behandling patienten vælger i det hele taget. Så det er lidt overordnet omkring selve journaldelen.